sammen, og velkommen. Mit navn er René Lund. Hej, velkommen, mit navn er René Lund. Så nu er jeg taget ud i skoven, for ligesom her skal vi sove i nat. Det er spændende at sove her i naturen. Det er altid rart at komme ud i naturen og komme ud og opleve nogle ting, som er virkelig, virkelig, virkelig rart. Så jeg vil gå ind og sove nu her. Vi ses. Sov godt. Det er, hvad man siger.